Mine forældre besluttede, at jeg skulle betale min forkælede søsters regninger, så jeg besluttede at tage hver en øre fra dem. Jeg har altid ment, at konsistens var en dyd. I 15 år gik jeg aldrig glip af en eneste søndagsfrokost hos mine forældre. 15 år med hjemmebagte æbletærter, præcis ankomst kl. 13.00, kindkys til mor og et kram til far. 15 år som den altid tilgængelige datter, den der huskede alle fødselsdage, den der altid var parat, når der blev kaldt. Den søndag i oktober holdt jeg en æbletærte med kanel, som jeg havde bagt aftenen før, den samme, jeg altid tog med, når jeg ville imponere. Den perfekte butterdej, det søde og syrlige fyld med et strejf af de krydderier, som mor altid roste. Jeg var stået op klokken 6 om morgenen for at sikre, at karamelglasuren var fejlfri og skinnede i lyset. Som 32-årig var mit liv i København, Danmark, vel etableret. Jeg var investeringschef i et mellemstort firma, netop forfremmet, noget jeg knap nok havde nået at fortælle min familie, før de skiftede emne til min yngre søsters, Frejas, problemer. Jeg boede alene i en lejlighed på 18 etage med udsigt over havnen. Jeg betalte mine regninger til tiden og havde en opsparing, der var vokset stødt gennem årene. Familien behandlede mig altid som problemløseren. Bilen i stykker. De ringede til mig. Skal bedsteforældrene hentes i lufthavnen? Jeg dukker op. Økonomisk nødsituation. Tja, jeg havde jo altid haft et godt job, ikke? Jeg bar denne rolle med en slags stille stolthed. Det var mig, der fandt løsninger. Mig, der aldrig svigtede. Mig, der holdt det hele kørende. Da jeg parkerede ved mine forældres hus den søndag, var jeg særlig glad. Æbletærten var blevet perfekt. Jeg kunne se gennem stuevinduet, at alle allerede var der. Far sad i sin læderlænestol, mor rodede med noget i køkkenet, og Freja lå udstrakt på sofaen med telefonen i hånden. Som sædvanligt var jeg lige ved at ringe på døren, da jeg hørte stemmer fra det åbne stuevindue. Ikke fordi jeg havde til hensigt at spionere, det var bare et tilfælde, at jeg stoppede for at rette på tærtefadet og endte med at høre mit eget navn. Hun hopper altid på den der nødsituationstale, sagde mors stemme fra køkkenet. Astrid er virkelig naiv. Jeg frøs ude på verandaen med tærten balancerende i hænderne. Det er ikke naivt, svarede Freja. Det er fordi hun tror, vi er en rigtig familie. Og jeg kunne høre det sarkastiske smil i hendes stemme. Hun tror stadig, vi holder af hende som person, ikke bare som, du ved, som en hæveautomat. Færdig god far. Og de lå alle. Men hun har da i det mindste penge. Jeg har brug for, at I hjælper mig med at overbevise hende i dag. 200.000 kroner er ikke småpenge, men hvis vi gør det rigtigt, min vejrtrækning svigtede. 200.000 kroner? Jeg har allerede en strategi, fortsatte mor. Først siger vi, at taget skal repareres. Du ved, hvor perfektionistisk hun er. Hun vil elske at hjælpe med det. Hvis det ikke er nok, finder vi på en medicinsk nødsituation. Hun stiller aldrig spørgsmål, når det handler om helbred. Og hvis hun bliver mistænksom, spurgte Freja. Det gør hun ikke, svarede far med sikkerhed. Hun har aldrig sat spørgsmålstegn ved noget før. Kan du huske de 30.000, hun gav til din nødsituation sidste år? Spurgte ikke engang, hvad det var til. Og de 12.000, hun lånte mig til investeringen. Hun skrev checken med det samme. Jeg huskede det. Selvfølgelig huskede jeg det. Freja havde ringet grædende og sagt, at hun havde problemer med sit kreditkort og ville miste lejligheden, hvis hun ikke betalte med det samme. Jeg tøvede ikke. Jeg overførte pengene med det samme. Og far, han havde sagt, at han havde fundet en fantastisk investeringsmulighed, men manglede startkapital. Bare indtil udgangen af måneden, havde han lovet. Ingen af dem havde betalt mig en eneste krone tilbage. Problemet er, at hun bliver klogere, sagde Freja. Hun stillede nogle mærkelige spørgsmål i sidste måned om, hvornår jeg ville betale tilbage. Derfor skal vi handle hurtigt, svarede mor, før hun begynder at lægge torsdag og torsdag sammen. Lægge hvad sammen? Spurgte far. At vores kære Freja her har et lille problem med online-spil og skylder en formue til skat, sukkede mor. Og at vi alle er på røven, hvis hun ikke får de penge. Min verden styrtede sammen. Spilleproblemer. Skat. Jeg havde altid vidst, at Freja var uansvarlig med penge. Men hun betaler, sagde Freja med en selvsikkerhed, der gjorde mig kvalm. Hun betaler altid. Det er faktisk ret patetisk. Hun prøver altid at bevise, at hun er en god datter, en god søster, som om penge kunne købe kærlighed. De lå igen, alle tre. Men hun er da god til noget, sagde far. Har ikke kunnet finde en partner. Har ikke givet os børnebørn, men hun har da en fed bankkonto. Jeg rystede. Tærten gled ud af mine hænder og splintredes på verandaens fliser. Den perfekte glasur spredte sig som en gul og hvid plet. Hørte I noget? Spurgte mor. Jeg trak mig væk fra døren i panik og forsøgte at være lydløs. Mit hjerte bankede så hårdt, at jeg var sikker på, de kunne høre det. Jeg nåede bilen uden at blive set,
men mine hænder rystede så meget, at det tog 3 forsøg at få nøglen i tændingen. Jeg kørte til det nærmeste indkøbscenter og sad på parkeringspladsen i 2 timer og græd. Jeg sendte en besked til mor, at jeg havde fået en nødsituation på arbejdet og ikke kunne komme til frokost. Hun svarede med en hjertemoji. Det er i orden, skat. Vi ses næste uge. Næste uge. Når de ville prøve at overbevise mig om at give 200.000 kroner for at løse min forkælede søsters problemer. Den nat kunne jeg ikke sove. Jeg lå vågen og gennemgik hver samtale, hver anmodning om hjælp, hver lån, jeg havde givet gennem årene. Jeg begyndte at lægge sammen i hovedet. 30.000 til Freja, 12.000 til far, plus 8.000 til at reparere husets tag, 4.000 til mors medicinske nødsituation. Listen syntes uendelig, over 80.000 kroner, måske mere. Alt dette over 5 år, altid med løfter om tilbagebetaling, der aldrig blev indfriet. Og nu ville de have yderligere 200.000. Jeg var ikke bare den tilgængelige datter. Jeg var datteren, de holdt tæt på for at bløde økonomisk, når de havde brug for det. Jeg var den patetiske, der troede, at penge kunne købe kærlighed. Men mens jeg sad der i mørket i min lejlighed og kiggede på byens lys nedenfor, ændrede noget sig inden i mig. Smerten forvandlede sig til noget koldere, mere kalkuleret. Jeg var investeringschef. For Guds skyld, jeg vidste, hvordan man beskytter aktiver. Jeg vidste, hvordan man bygger mure. Og for første gang i mit liv ville jeg bygge mure omkring mine egne penge. Mandag morgen vågnede jeg med en klarhed, jeg ikke havde følt i årevis. Jeg ringede til banken, så snart den åbnede, og aftalte et møde samme dag. Nej, det var ikke en nødsituation, sagde jeg til medarbejderen. Det var strategisk planlægning. I frokostpausen sad jeg ved bankdirektørens bord med en håndskrevet liste foran mig. Jeg ville flytte alle mine penge til en ny konto i en anden bank. Jeg ville aktivere sikkerhedsadvarsler for enhver bevægelse over 5.000 kroner. Jeg ville fjerne enhver person, der var blevet tilføjet som nødkontakt. Må jeg spørge om årsagen til disse ændringer? Spurgte direktøren. En midaldrende mand i en marineblå habit. Aktiv beskyttelse, svarede jeg og brugte det sprog, jeg kendte fra arbejdet. Jeg har identificeret nogle sårbarheder i min økonomiske profil. Han nikkede, som om det var helt normalt, og måske var det for folk, der ikke havde tilbragt hele deres liv med at være naiv. Mens han behandlede overførslerne, benyttede jeg lejligheden til at ændre alle mine adgangskoder. Bank, kreditkort, investeringer, selv min Netflix-konto. Alt, som min familie kunne have adgang til, blev blokeret. Da jeg forlod banken, følte jeg mig som om jeg var kommet ud af en bunker, beskyttet, sikker. Min telefon ringede 3 gange i løbet af eftermiddagen. Mor, far og Freja. Jeg lod alle opkald gå til telefonsvaren. Tirsdag opsøgte jeg min supervisor, Helga, en kvinde i 50'erne, der altid havde behandlet mig med ægte respekt. Jeg fortalte hende en forkortet version af situationen, at jeg havde familieproblemer og havde brug for vejledning til, hvordan jeg kunne beskytte mig professionelt. Har du overvejet at flytte? Spurgte hun direkte som altid. Ikke at jeg vil miste dig, men nogle gange er fysisk afstand det eneste, der virker med giftig familie. Flytte hvorhen? Tja, det sker, at vores filial i Stockholm, Sverige, leder efter en på præcis dit niveau. Samme stilling, 15% højere løn, og hun smilede. Det er en 1 times flyvetur fra København. Stockholm. Jeg havde aldrig seriøst overvejet at flytte, men tanken virkede utrolig attraktiv i det øjeblik. Ville du tale med dem for mig? Spurgte jeg. Jeg er allerede i gang med at ringe, svarede hun og blinkede til mig. I mellemtiden holdt min telefon ikke op med at ringe. Jeg havde ignoreret 27 opkald i løbet af 2 dage. Tekstbeskederne startede på anden dagen. Mor, skat, hvorfor svarer du ikke? Jeg er bekymret. Far, Astrid, jeg skal tale med dig om en mulighed. Ring mig op, Freja. Hej søs. Jeg har noget nyt at fortælle dig. Ring mig op. Jeg arkiverede dem alle uden at svare. Onsdag lykkedes det endelig Freja at finde mig. Hun dukkede op på mit kontor i frokostpausen, iført en dyr mærkekjole, som jeg genkendte som alt for dyr for en, der angiveligt var fallit. Hej søs, sagde hun og smed sig ned på stolen foran mit skrivebord. Undgår du mig? Jeg er travlt, svarede jeg og fortsatte med at skrive på computeren. Okay, men jeg skal tale med dig om noget vigtigt. Hun lænede sig frem med det dramatiske udtryk, jeg kendte så godt. Jeg er ligesom kommet i problemer. Hvilken slags problemer? Du ved, hvordan jeg er med penge? Hun lå nervøst. Jeg har ligesom nogle problemer med online-spil, og skatter efter mig på grund af ubetalte skatter. Jeg skylder en masse penge, Astrid. Jeg stoppede med at skrive, og så hende direkte i øjnene. Hvor meget? 200.000 kroner. Samme beløb, som jeg havde hørt om søndagen. Hvilket tilfælde? Freja, sagde jeg roligt. Har du et spilleproblem? Hendes ansigt ændrede sig. Masken af sårbarhed gled af for et enkelt sekund, og jeg så noget kalkuleret bag hendes øjne. Det er ikke rigtig et problem, sagde hun.
Jeg har bare, satset mere, end jeg burde, men det er ikke pointen. Pointen er, at jeg har brug for din hjælp, og hvis jeg ikke kan hjælpe, lad være med at være latterlig, Astrid. Selvfølgelig kan du. Du har masser af penge. Hvordan ved du, hvor mange penge jeg har? Endnu en tøven. Du har et godt job, bor alene. Det er indlysende, at du har opsparinger. Freja, jeg allerede gav dig 30.000 kroner sidste år. Det var anderledes. Anderledes hvordan? Det var et lån. Jeg betaler det tilbage, når jeg får løst denne situation. Derfor har jeg brug for de 200.000 nu. Jeg lænede mig tilbage i stolen. Lad mig forstå. Du vil have mig til at låne dig 200.000 kroner for at betale spille og skatgæld med de 30.000, du allerede skylder mig for et år siden, som sikkerhed. Du får det til at lyde værre, end det er. Jeg får det til at lyde præcis, som det er. Freja ændrede strategi. Tårer dukkede op i hendes øjne, og hun begyndte at tale langsommere, blødere. Astrid, jeg er din søster, din eneste søster. Jeg ikke ville bede om dette, hvis det ikke var desperat. Jeg kan komme i fængsel. Måske skulle du have tænkt på det, før du skabte føderale problemer. Ordene kom ud af min mund med en kulde, der overraskede mig. Freja var tavs et øjeblik, tydeligt chokeret. Du er ikke seriøs. Jeg er fuldstændig seriøs. Men du hjælper altid mig. Du hjælper altid familien. Jeg har altid hjulpet familien. Fortid. Freja rejste sig, og jeg kunne se vreden bygge sig op i hendes ansigt. Du kan ikke gøre det her mod mig, Astrid. Jeg er din søster. Præcis. Du er min søster, ikke min økonomiske afhængige. Vent til mor og far finder ud af, hvor egoistisk du er. De ved det allerede. Ved hvad? At du skylder 200.000. At I planlagde at manipulere mig for at få de penge. At I synes, jeg er naiv og patetisk. Blodet forsvandt fra hendes ansigt. Du hørte? Jeg hørte alt i søndags. Jeg stod på verandaen og ventede på at ringe på døren, da I planlagde, hvordan I skulle snyde mig. Freja stod der et langt øjeblik og stirrede bare på mig. Så prøvede hun et sidste forsøg. Okay, måske sagde vi nogle ting, vi ikke skulle. Men vi elsker dig. Det er familie. Nej, sagde jeg. Familie gør ikke det. Familie kalder dig ikke patetisk og griner af dig bag din ryg. Familie planlægger ikke at manipulere dig for at få 250.000 kroner. Astrid, venligst. Du kan gå nu, Freja. Og du kan fortælle mor og far, at jeg ikke længere kommer til søndagsforkosterne. Hun gik og smækkede med døren. Jeg burde have følt mig skyldig, men alt, hvad jeg følte, var lettelse. Torsdag dukkede mor op på mit kontor. Hun var iført den uldfrakke, hun altid brugte, når hun ville virke respektabel, og hendes øjne var røde. Hun havde tydeligvis grædt. Astrid, skat, sagde hun, så snart hun kom indisk, vi skal tale. Om hvad? Om Freja, om familie. Om hvad du gør. Hvad jeg gør. Forlader din søster, når hun har mest brug for dig. Jeg så på hende i et langt øjeblik. Denne kvinde havde født mig, opdraget mig, lært mig at gå og tale. Hun havde også kaldt mig naiv og patetisk, havde planlagt at manipulere mig for at få penge. Havde udnyttet min naivitet. Mor, sagde jeg, troede I, jeg var naiv nok til at hoppe på historien om tagreparationen? Hendes ansigt faldt sammen. Du forstår ikke? Jeg forstår perfekt. I planlagde at overbevise mig om at give 200.000 kroner for at løse Frejas spilleproblemer. Først med taghistorien, derefter med en opfundet medicinsk nødsituation. Vi gjorde ikke. Hun hopper altid på den der nødsituationstale. Astrid er virkelig naiv. Det var dine bogstavelige ord. Mor begyndte at græde for alvor nu. Skat, du forstår ikke det pres, vi er under. Din søster kan komme i fængsel. Og det er mit problem. Hun er din søster. Præcis. Hun er min søster, ikke min datter, ikke mit økonomiske ansvar. Men du har råd til at hjælpe. Jeg har råd til mange ting.
Det betyder ikke, at jeg har en forpligtelse. Mor satte sig ned i stolen, slået. Du har ændret dig, sagde hun. Du er ikke den samme person længere. Du har retorisk. Jeg er ikke længere den samme person, som I troede, I kunne udnytte uendeligt. Vi gjorde ikke. Forulem mig ikke ved at lade som om det ikke var præcis det. Hun var tavs et øjeblik. Så hun på mig med et udtryk, jeg aldrig havde set før, næsten som om hun så mig for første gang. Så det er det. Du vil lade din familie ødelægge sig selv. Jeg vil lade min familie stå over for konsekvenserne af deres egne valg, ligesom enhver ansvarlig voksen bør gøre. Og vi, dine forældre, betyder vi intet for dig? Spørgsmålet gjorde mere ondt, end jeg havde forventet, for trods alt elskede jeg dem stadig. Men jeg forstod endelig, at kærlighed ikke var nok, når der ikke var respekt. I betyder meget for mig, sagde jeg. Men jeg forstod endelig, at jeg ikke betyder noget for jer udover en pengesæk. Det er ikke sandt, Astrid. Mor, hvornår spurgte I sidst, hvordan jeg havde det? Hvornår fejrede I sidst en af mine bedrifter? Hvornår behandlede I mig sidst som et menneske, ikke som en løsning på økonomiske problemer? Hun kunne ikke svare. Præcis, sagde jeg. Så kom ikke og fortæl mig om familie. Familie går begge veje. Mor gik uden at sige mere. Den eftermiddag modtog jeg et opkald fra Helga, der fortalte mig, at stillingen i Stockholm var minimum. Hvis jeg ville, takkede jeg ja med det samme. Ved ugens udgang var jeg allerede begyndt at arrangere min flytning. Ikke at det var kompliceret, jeg havde altid været en organiseret person, og mit liv kunne pakkes i et par kasser. Men der var noget befriende ved at pakke mine ejendele, som om hver genstand, jeg lagde i kasserne, var et stykke af mit gamle liv, jeg efterlod mig. Det var da far besluttede at gøre sit sidste træk. Han dukkede uanmeldt op i min lejlighed lørdag morgen. Da jeg åbnede døren, holdt han blomster, en buket billige margaritter fra supermarkedet. Hej, skat, sagde han med det smil, jeg plejede at elske. Jeg tænkte, vi kunne snakke. Om hvad? Om alt det her pjat? Om at du undgår familien? Jeg lod ham komme ind, men tilbød hverken kaffe eller inviterede ham til at sætte sig. Han stod i min stue og kiggede på de stablede kasser. Skal du flytte? Det skal jeg. Hvorhen? Stockholm. Han virkede oprigtigt chokeret. Hvorfor i alverden skulle du flytte til Stockholm? Arbejde. Men du har arbejde her. Bedre arbejde der. Han lagde blomsterne på køkkenbordet og vendte sig mod mig. Astrid, handler det hele om pengene, ikke? Om hvad du hørte i søndags? Det handler ikke om pengene, far. Det handler om respekt. Respekt? I respekterer mig ikke. I ser mig som en bankkonto med ben. Det er ikke sandt, er det? Så fortæl mig, hvornår inviterede I mig sidst til noget, der ikke var en forklædt anmodning om penge? Han var tavs. Hvornår spurgte I sidst til min forfremmelse? Til mit liv, til noget, der ikke var relateret til, hvor meget jeg kan bidrage økonomisk til denne familie? Vi spurgte. I gør ikke. I lader som om I lytter i 5 minutter, før I skifter emne til Frejas problemer. Hun er din søster, og jeg er din datter. Men det betyder åbenbart kun noget, når I har brug for penge. Far satte sig i sofaen, pludselig meget ældre udseende. Du forstår ikke det pres, vi er under, sagde han. Din søster er i alvorlige problemer. Hun kan komme i fængsel. Og I tror, det er min skyld? Det er ikke din skyld. Men du kan hjælpe. Kan I hjælpe mig med én ting, far? Kan I forklare mig, hvorfor det er mit ansvar at rydde op i Frejas rod? Sprog, Astrid. Skift ikke emne. Svar på spørgsmålet. Fordi det er det, familie gør. Hjælper hinanden. Okay. Så, hvornår hjalp Freja eller I mig sidst med noget? Vi hjalp dig med hvad? Hvornår? Da du ledte efter lejlighed, så gav I mig uopfordrede meninger om, hvordan jeg skulle bruge mindre og investere mere.
Det er ikke hjælp. Og da du havde problemer på arbejdet, sagde I til mig, at jeg skulle stoppe med at klage og være taknemmelig for at have et job. Igen, ikke hjælp. Astrid, du er uretfærdig. Uretfærdig? Uretfærdigt ville være, hvis jeg havde brugt 32 år af mit liv på at blive behandlet som en hæveautomat og stadig smilte og tog æbletærte med hver søndag. Du blev ikke behandlet som en hæveautomat, gjorde du? Så hvorfor har nogen en nødsituation, der kræver penge, hver gang jeg dukker op? Far svarede ikke. Ved I, hvor mange penge jeg har givet denne familie de sidste 5 år? Det handler ikke om penge. Mere end 80.000 kroner i lån, der aldrig blev betalt tilbage. Nødsituationer, der på magisk vis dukkede op, hver gang jeg fik en bonus på arbejdet. Du klagede aldrig, fordi jeg troede, det var det, familie gjorde. Jeg troede, I elskede mig. Vi elsker dig. I elsker min bankkonto. Det er ikke sandt, er det? Så hvorfor lå I, da Freja sagde, at jeg var patetisk for at prøve at købe kærlighed med penge? Tavsheden strakte sig et langt øjeblik. Hørte du det? Jeg hørte alt. Hver grusomt ord, hver latter, hver plan for at manipulere mig. Far sænkede hovedet. Vi ville ikke have, at du skulle høre det. Ville I ikke have, at jeg skulle høre det, eller ville I ikke have, at jeg skulle vide det? Astrid, kom nu, far. Er I kede af, at I sagde de ting, eller kede af, at jeg fandt ud af det? Vi er kede af at have såret dig. Men I er ikke kede af at have tænkt de ting. Det var ikke det, jeg mente. Det var præcis det, du mente. Jeg satte mig i lænestolen over for ham. Far, jeg skal have dig til at forstå én ting. Jeg gør ikke dette af hævn. Jeg prøver ikke at straffe jer. Jeg prøver at redde mig selv. Redde dig fra hvad? Fra at fortsætte med at være en person, der tror, hun skal købe kærlighed. Fra at fortsætte med at være en, der kun værdsættes for, hvad hun kan give, ikke for hvem hun er. Men du er værdsat. Det er jeg. Så hvorfor ringer I kun, når I har brug for penge? Vi ringer andre gange for at bede om tjenester, for at løse problemer, for at gøre noget for jer. Men det er normalt. Normalt ville være, at I ringede for at spørge, hvordan min dag variabel normalt ville være, at I huskede min fødselsdag, uden at jeg skulle minde jer om det. Normalt ville være, at I var stolte af mine bedrifter, i stedet for straks at tænke på, hvordan de kan gavne jer. Far var tavs et langt øjeblik. Så det er det, spurgte han endelig, du tager afsted og taler aldrig med os igen? Jeg tager afsted, fordi jeg skal lære at leve uden at føle, at jeg skal købe godkendelse fra de mennesker, der burde elske mig ubetinget. Vi elsker dig ubetinget. Nej, far, I elsker mig betinget. Betingelsen er, at jeg fortsætter med at være nyttig. Det er ikke sandt. Så bevis det. Hvordan? Stop med at bede mig om penge. Stop med at bede mig om tjenester. Stop med at behandle mig som en løsning på problemer. Behandl mig som en datter. Jeg behandler dig som en datter. Det gør du ikke. Du behandler mig som en medarbejder, du kan stole på til at løse ting. Astrid, du er dramatisk. Dramatisk? Far? I planlagde bogstaveligt talt at manipulere mig for at få 250.000 kroner. Hvis det ikke er drama, ved jeg ikke, hvad der er. Han rejste sig. Nå, jeg kan se, du har truffet din beslutning. Det har jeg. Og der er intet, jeg kan gøre for at ændre din mening. I kan begynde at behandle mig som et menneske, der fortjener respekt, i stedet for en bankkonto, der lejlighedsvis har brug for følelsesmæssig validering. Det er ikke sådan, vi ser dig. Det er præcis sådan, I ser mig. Han gik hen til døren og vendte sig så om. Du ved, din søster kan komme i fængsel, ikke sandt? Det ved jeg. Og du er okay med det? Jeg er ikke okay med det, men det er heller ikke mit ansvar at forhindre det. Hun er din søster. Og jeg er din søster. Hvor var hun, da jeg havde brug for følelsesmæssig støtte? Hvor var hun, da jeg havde problemer på arbejdet? Hvor var hun, da jeg havde svært ved at date?
Du bad aldrig om hjælp. Jeg skulle ikke have behøvet at spørge. Familie burde lægge mærke til. Familie burde bekymre sig. Vi bekymrer os. I bekymrer jer om, hvad jeg kan gøre for jer, det er ikke det samme. Far åbnede døren. Jeg håber, du ændrer dig, sagde han. Jeg håber, I ændrer jeres holdning, svarede jeg. Efter han var gået, fortsatte jeg med at pakke, men noget havde ændret sig. Samtalen med far havde klaret nogle ting for mig. De forstod virkelig ikke, hvad de havde gjort forkert. For dem var jeg dramatisk og egoistisk. For mig lærte jeg endelig at værdsætte mig selv. 2 uger senere stod jeg i lufthavnen og ventede på mit fly til Stockholm. Jeg havde solgt de fleste af mine møbler og sendt resten af mine ting med posten. Jeg havde kun 2 kufferter og en håndbagage. Mens jeg ventede i afgangshallen, ringede min telefon. Det var et nummer, jeg ikke genkendte. Hej, Astrid. Det er mor. Jeg ringer fra vores nabos telefon. Hej, mor. Skat, venligst, gå ikke ombord på det fly. Hvorfor? Fordi vi har brug for dig her. Fordi du er vores datter, og familier holder sammen. Familier, der respekterer hinanden, holder sammen. Vi respekterer dig. Det gør I ikke. Men måske en dag lærer I det. Astrid, venligst. Mor, jeg er nødt til at lægge på. Mit fly kalder. Vent, før du går, vil jeg bare have, at du ved, at jeg elsker dig. Jeg elsker også dig, mor. Men kærlighed uden respekt er ikke nok. Jeg lagde telefonen på og gik ombord på flyet. Under flyvningen kiggede jeg ud af de små vinduer, og så København blev mindre under mig. Et sted derude var min familie, sandsynligvis ved at håndtere konsekvenserne af Frejas valg. Et sted derude var huset, hvor jeg havde tilbragt utallige søndage, altid forsøgende at være den perfekte datter. Men jeg flygtede ikke fra dem. Jeg løb mod mig selv. Stockholm var anderledes end alt, jeg kendte. Med sine kanaler og øer, med en urban energi, der begejstrede mig. Min nye lejlighed lå på 25 etage i en bygning i centrum, med gulv-til-loft-vinduer og udsigt over skærgården. Arbejdet var udfordrende på en god måde. Mine nye kolleger behandlede mig som en respekteret professionel, ikke som en, der altid var tilgængelig til at løse deres personlige problemer. Jeg havde vigtige ansvarsområder, interessante projekter, og for første gang i årevis følte jeg, at jeg voksede professionelt. Men det bedste af alt var weekenderne, lørdage uden obligatoriske familieforpligtelser, lørdage, hvor jeg kunne sove længe, spise brunch alene, udforske byen eller bare blive hjemme og læse en bog. Den første lørdag besluttede jeg at bage en æbletærte. Ikke af forpligtelse, ikke for at imponere nogen, men fordi jeg havde lyst. Jeg lavede den samme æbletærte med kanel, som jeg plejede at tage med til frokosterne i København, men denne gang spiste jeg den alene, stående i mit køkken og kiggede på byens udsigt. Den smagte af frihed. Efter 3 måneder i Stockholm begyndte jeg at modtage opdateringer om min familie gennem min kusine Ingrid, der boede i Aarhus. Tilsyneladende gik det ikke godt. Freja havde forsøgt at låne penge af andre slægtninge, men alle havde allerede hørt om hendes spilleproblemer. Ingen ville låne hende. Hun havde forsøgt at sælge nogle ting, men havde ikke meget af værdi. Fristen med skat nærmede sig. Mor og far havde forsøgt at få et lån med huset som sikkerhed, men blev afvist på grund af dårlig kredithistorik. Tilsyneladende var det ikke første gang, de havde økonomiske problemer. De siger, det hele er din skyld, fortalte Ingrid mig under en samtale. At du forlod familien, da de havde mest brug for dig. Og hvad synes du om det? Jeg synes, du gjorde det rigtige. Jeg har altid fundet det mærkeligt, hvordan de altid tydede til dig for at løse økonomiske problemer. Vidste du, Astrid? Alle i familien vidste det. De var ikke diskrete omkring det. De talte altid om, hvordan du havde et godt job og kunne hjælpe med nødsituationerne. Og ingen sagde nogensinde noget. Det var ikke vores sag, og du virkede aldrig til at have det dårligt med det. Fordi jeg ikke forstod, hvad der foregik. Men nu forstår du dansk. 6 måneder efter flytningen ringede Ingrid mig med mere alvorlige nyheder.
Freja er blevet anholdt, sagde hun uden omsvøb. Hvad? Skat? Skattesvig. Hun vil blive retsforfulgt føderalt. Jeg satte mig i min lænestol og kiggede ud over skærgården. Jeg følte en mærkelig blanding af følelser, tristhed, lettelse og noget, der kunne have været skyld, hvis jeg ikke vidste, at der var intet, jeg kunne have gjort for at forhindre det. Og mor og far, spurgte jeg. Ødelagte. De prøver at skaffe penge til en god advokat. Men du ved, de har ingen. De prøvede at sælge huset. Ja, men de skylder mere, end det er værd. Dobbelt pant. Tilsyneladende tog de et andet pant for et par år siden for at dække andre af Frejas gæld. Vidste du det ikke? Det vidste jeg ikke. Endnu en ting, de havde skjult for mig. Ingrid, må jeg spørge dig om noget? Selvfølgelig. Synes du, jeg skulle gøre noget? Som hvad? Jeg ved det ikke. Hjælpe med advokaten. Låne penge til. Astrid, afbrød Ingrid mig. Må jeg være brutalt ærlig over for dig? Vær venlig. Du har allerede givet dem flere penge, end de fortjener. Du har allerede ofret mere af din egen lykke.